leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Takke. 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 Vodden. Vodden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Du. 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 Bror. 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 Kontroller. Kontroller.
kontroller, kontroller, klasse, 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 komme, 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 til, til, op, op, varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, klasse, komme, komme, undskyldning, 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 tå, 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 lyt, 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 midten, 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 morgen, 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 mor, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, alle, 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 mig selv, mig selv, mig selv, mig selv, åh, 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 undskyldning, undskyldning, tå, tå, lyt,
Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra.
Expedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Expedient. Expedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. Mening. Mening.
Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. Række.
Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information.
Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand.
Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. Butiksindehaver. Butiksindehaver.
Butiksindehaver. Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. Grine.
grine, grine, HR, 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 sæbe, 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 direktør, direktør, programmør, programmør, jurist, jurist, præsident, præsident, indkøbscenter, indkøbscenter, klik, klik, skal, skal, grine, grine, HR, HR, sæbe, sæbe, kage, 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 kaste, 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 skrig, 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 støj, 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 Gud, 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 flittig, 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 vær, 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 dyr, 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 overskyet, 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 tage, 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 kage, kage, kaste, kaste, skrig,
skrig, støj, støj, Gud, Gud, flittig, flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende, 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 modig, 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 modig. Dygtig, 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 heldig, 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 heldig. Tør, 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 tone, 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 tone. Snedækket, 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 solrig, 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 solrig. Rejse, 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 hurtig, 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 hurtig. Blæsende, blæsende, modig, modig, dygtig, dygtig, heldig, heldig. Tør, tør, tone, tone, snedækket, snedækket, solrig, solrig. Rejse, rejse, hurtig, hurtig,
Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. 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 Held. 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 Løber. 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 Regnfuld. Regnfuld. Regnfuld.
Regnfuld. Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. Som.
Som. Som. Vælge. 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 Holde. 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 Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han.
Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset. Lyset. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder.
Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Venstre. Venstre. Venstre.
Venstre. Lige. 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 Kontor. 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 Stolpe. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vund. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. Jernbane.
Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sende. Sende. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer.
passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk.
Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. Stærk. Stærk.
stærk, gul, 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 langsom, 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 langsom. Fly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Yay. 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 Fangst. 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 Øer. Øer.
Øer. Øer. Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen.
sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur.
siden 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 ben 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 sitte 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 skubbe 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 teleskop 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 ned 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 legetøj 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 jorden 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 blå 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 flyde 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 siden siden ben ben sitte sitte skubbe skubbe teleskop teleskop ned ned legetøj legetøj jorden jorden blå blå flyde flyde udenfor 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 romskib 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 mærkelig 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 blød blød blød
blød, sky, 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 skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Udenfor, udenfor. Romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig. Blød, blød. Sky, sky. Skade, skade. Internetside, internetside. Procent, procent. Lys, lys. Hvid, hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord. Særlig, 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 særlig. Glinte, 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 glinte. Også, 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 også. Andet, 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 andet. Cirkel, cirkel,
Cirkel. Cirkel. Tegneserie. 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 Skjule. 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 Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyder. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke.
tikke betyd betyd pas pas ensom ensom feber feber medicin medicin bestyrelse bestyrelse løbende løbende ski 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 digt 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 sjov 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 favorit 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 karakter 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 klipning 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 maskot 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 opmuntre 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 begivenhed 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 ryste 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 ski ski digt digt sjov sjov favorit favorit karakter karakter klipning klipning maskot maskot opmuntre opmuntre begivenhed begivenhed ryste ryste
Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. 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 Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. Trafik. Trafik.
trafik, chauffør, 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 køretøj, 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 få, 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 dråbe, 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 røg, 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 hel, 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 faktum, faktum, søvnig, søvnig, vej, vej, trafik, trafik, chauffør, chauffør, køretøj, køretøj, få, få, dråbe, dråbe, røg, røg, hel, hel, fuld, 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 ægte, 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 tandlæge, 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 tre, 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 stof, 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 høre, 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 rådgive, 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 fraværende, fraværende,
fraværende, fraværende, øm, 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 hals, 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 fuld, fuld, ægte, ægte, tandlæge, tandlæge, tre, tre, stof, stof, høre, høre, rådgive, rådgive, fraværende, fraværende, øm, øm, hals, hals,